få til at fungere der for. Er det rigtigt? Mm. Jeg synes, den der var bare sådan helt... Det var sådan smooth og lækker og sådan noget. Den her, der var forskel på, om der drejer til højre og venstre. Jamen det er som om, nogle gange så laver den det der, hvor du tror du har den, Ja. og så styrer den bare ind. Ja, præcis. Altså. Jeg gjorde det et par gange her, i første sving her. Og så var bare lige på vej ind i banden, og var sådan, fuck. Jamen jeg gjorde det også 6 gange eller sådan noget, hvor jeg sådan tænker, okay, kører jeg lige og kysser Apex, der bang ind i det. Ja, præcis. Den der, det var sådan, her til sidst, specielt her til sidst, hold kæft, hvor blev det slemt. Gjorde det det? Ja, venstre bagdæk, alle mine venstre sving. Ja, Jeg skulle næsten ned og holde stille. Der var for lidt luft i. Og så begyndte den også at hoppe over højre fordæk. Så når jeg drejede til venstre, så... For helvede. Og når jeg drejede til højre, så kunne jeg ikke... skulle jeg køre så langsomt. Jeg skal bare se vores tider her til sidst tid. Det er bare et halvt sekund. Ja. Du kan også have sådan en lille ukoncentreret. Jeg er også mig, jeg også her til sidst. Første heat, ja, det var meget godt. Ja. Den der, den første kart, passer meget bedre til måde at køre på. Ja. Man må også forbrænde det, altså forbrænde 451 kalorier. Det er cirka det samme som en løbetur på 5 km. Ja. Det er sindssygt, ikke? Om det er